Goddag, mit navn er Sten Kjærgaard, og jeg står her sammen med min kollega Dorte Nyman, begge to her fra Forsvarsakademiet. Vi har inviteret tidligere NATO-ambassadør Michael Silmar-Joens til en samtale omkring rammevilkårene for dansk forsvars- og sikkerhedspolitik, som ændrer sig markant i disse år, måske endda ligefrem i disse uger. Og derfor vil vi gerne prøve at lave et lille overblik som placerer sig på Michael Silmar-Joens mangeårige arbejde, både som NATO-ambassadør, men også som hovedforfatter på den rapport, der kom i 2022, der hed Dansk Sikkerhed og Forsvar frem mod 2035. Så velkommen til, Michael. Tusind tak. Michael, hvad er din rolle her på Forsvarsakademiet? Jeg er jo det, der hedder senior mentor, ligesom Michael Lollesgaard, general, er det over i den militære side, så er jeg her på Institut for Strategi og Krigskunst, og jeg bidrager baseret på min erfaring som diplomat gennem 42 år, og blandt andet NATO-ambassadør, som du nævnte, så bidrager jeg både til undervisning og vidensproduktion her på Forsvarsakademiet. Og det, jeg bruger mest tid på lige nu, det er at arbejde på en opdatering af den rapport, som du også nævnte. Ja, fordi lige her om ganske kort øjeblik, så kommer der op en anden udgave af rapporten Dansk Sikkerhed og Forsvar frem mod 2035. Den, som i daglig tale bliver kaldt for Silmar-rapporten. Michael, hvorfor har det været nødvendigt at lave en revideret udgave allerede her 3 år efter? Det er jo ikke så lang tid i international politik. Altså lige nu, så tror jeg, det er meget tydeligt, hvorfor der er behov for at se på alle de konklusioner, vi havde med alt det, der sker med Trump i Det Hvide Hus. Men allerede før han blev valgt som præsident, besluttede vi jo at kigge på det her. Det var fordi, der allerede inden Trump var sket meget. Der havde været en stor krig i Mellemøsten, i Gaza. Ukrainekrigen havde udviklet sig. Den var jo kun lige startet, da vi lavede den gamle rapport. Og Sverige og Finland er kommet ind i NATO og har ændret hele den strategiske situation i Østersøen i vores nærområde. Så der var mange ting, der gjorde, at vi skulle kigge på den. Og man kan jo godt mærke på en eller anden måde, at de tektoniske plader for dansk sikkerhed er under voldsomt opbrud. Så når du sådan kigger ud over det landskab, der er lige nu, og man taler om, at den liberale verdensorden er ved at forsvinde og sådan noget, hvad er så de vigtigste ting, som du lægger mærke til? På den helt store klinge, så er der ingen tvivl om, at netop det med, at verdensordenen forandrer sig, det er jo en af de megatrends, som vi beskrev allerede i den gamle rapport, og som bare er blevet accelereret af udviklingen. Det vil sige, magtforskydningen til Kina, til de andre opstigende magter i Asien, den er accelereret, den går endnu hurtigere, end vi havde forestillet os, og samtidig så kan man se, at hele det netværk af aftaler, af stærke internationale institutioner, som også på det økonomiske område, som blev bygget op, dels efter 2. verdenskrig og især efter afslutningen af den kolde krig, jamen de er ved at falde fra hinanden, erodere, og det vil sige, at det bliver en verden, hvor landene meget mere kommer til at kæmpe for sig selv, og ikke kan læne sig op af nogle bredt respekterede regler, og nogle institutioner, som er i stand til at gennemtvinge respekt for de regler. Michael, man taler så tit om det der med polaritet i international politik. Altså, og så hører man hele tiden, at verden er ved at blive multipolær. Hvad betyder det i praksis? Det betyder jo, at under den kolde krig, der var der 2 supermagter. Og der havde man en duopolær verden. Det var dem, der i høj grad bestemte. Ikke alting, men det var dem, der havde den absolut dominerende indflydelse i verden. Efter den kolde krig, så var det USA, der var den eneste tilbageværende supermagt, som havde afgørende indflydelse overalt på kloden. Og det, der sker nu, det er, at det magtmonopol, det er i fuld gang med at blive undergravet, det forsvinder. Først og fremmest fordi Kina bliver meget stærkere, men også fordi, at i og med, at hele den økonomiske styrke flytter ud og bliver fordelt meget bredere i verden, jamen så kommer også magter som Indien, på sigt Indonesien, nogle af landene i Sydamerika, de kommer til at spille en meget stærkere rolle. Og EU træder også mere og mere i karakter som en selvstændig aktør på den globale scene. Og dermed så får vi et helt andet samspil mellem alle landene i verden, fordi det bliver sværere at forudse,
fordi der er ikke bare én, der bestemmer, som alle vi andre indretter os på. Nu er der pludselig mange magtcentre. Men hvad betyder det så egentlig konkret for Danmarks, altså trusselsbillede over for Danmark, sådan både militært, men også ikke militært? Hvad ser du ligesom af de centrale elementer her 2025? Altså militært, så er der ingen tvivl om, at det, der er truslen mod Danmark, det er Rusland. Og det er det, vi skal forholde os til i det rent militære forsvar, først og fremmest. Men så er der jo mange andre trusler, hvor man også skal bruge militære midler til at håndtere dem. Der er de hybride trusler, altså forsøg på at skære kabler over i Nordsøen og Østersøen, lave store angreb på vores infrastruktur inde på land, også med cyber, men også sabotage og den slags, og der har forsvaret selvfølgelig en vigtig rolle i at imødegå dem. Og begge dele er jo blevet skærpet, og det er jo baggrunden for, at vi opruster. Men så er den anden meget, meget vigtige ting, det er jo, at amerikanerne er ved at trække sig fra Europa. Det ville de have gjort også uden Trump. Nu er der bare sat turbo på den udvikling. Og det vil jo sige, at vi skal pludselig til at tænke dansk forsvar på en helt anden måde. Vi har været vant til at læne os meget tæt op ad USA. Nu skal vi i langt højere grad arbejde sammen med vores europæiske partnere om at forsvare Danmark og vores region. Men nu siger du forsvar, ikke? Altså, og det er jo selvfølgelig, fordi Rusland er den store trussel i 2025. Hvordan ser du den der trussel manifestere sig? Hvad er det for en type trussel, som danskerne skal forholde sig til? Dels så er der jo selvfølgelig en trussel om militær magtanvendelse i klassisk krigsførelse, altså et klassisk angreb. Ikke rettet direkte mod Danmark, men mod de baltiske lande for eksempel. Det peger FE på, og det er det, alle nok frygter mest. Så har vi jo altså også fået 2 nye medlemmer af NATO med en lang grænse til Rusland, hvor man også kunne forestille sig, at der kunne være en risiko for militær magtanvendelse. Og vi har set russerne, vi er ikke tilbage for det, de har brugt det over for Ukraine i strid med alt, hvad de har skrevet under på. Så det vi skal, det er selvfølgelig at afskrække Rusland, og det gør man ved at have et stærkt forsvar. Og specielt i en situation, hvor der så er tvivl om den amerikanske opbakning til Europa, så er det jo endnu mere vigtigt, at man har et forsvar, der er så stærkt, at ingen i Moskva vil tænke på at bruge klassisk militær magt mod os. Men så er der hele den der gråzone med den hybride krig, den er vi i fuld gang med. Og der er Rusland selvfølgelig en trussel lige nu. Først og fremmest, de vil angribe os hver dag. Men på sigt kan der jo være andre. Kineserne ved, vi har mange greb, som de kunne bruge til at prøve at påvirke os og tvinge os. Og så skal vi jo altså også til at forholde os til, at amerikanerne også bruger påvirkningsoperationer. Det ser vi ske lige nu her i forhold til Grønland. Det kunne man desværre også tænke sig at kunne ske på andre områder. Og det er også klart, når man har en så skarp konfrontation med USA, som vi har lige nu, jamen så er der også en risiko for amerikansk spionage. Det må vi bare erkende. Hvor sårbar er det danske samfund egentlig over for den her hybride trussel? Vi er desværre meget sårbare, fordi vi har været meget længere om at komme i gang med at gøre os mere robuste. Og selvfølgelig kan man ikke lave et fuldstændig uigennemtrængeligt forsvar, men man kan gøre sig meget mere robust. Man kan sikre, at samfundet er forberedt for eksempel på en massiv strømafbrydelse. Det er vi bare ikke godt nok forberedt på i dag, og der er vi nødt til at kigge til Sverige og Finland og Norge, som er langt længere fremme end os, og kan vise os, hvordan får man opbygget en højere grad af robusthed. Nu hvor vi har dig her, så en ting er jo de militære midler, men som diplomat med lang erfaring med den diplomatiske værktøjskasse, så kunne det også være spændende at høre, hvad du tænker, der kunne være for diplomatiske greb, som Danmark kunne ligesom gøre sig brug af lige nu. Hvad har vi egentlig i værktøjskassen? Jeg vil sige, noget af det, som vi skal bruge det til, diplomatiet, det er jo at styrke vores alliancer med vores europæiske partnere, fordi som jeg sagde før, vi kommer til at skulle lægge meget mere vægt på samarbejde med vores europæiske partnere, især dem på kontinentet, Frankrig, Tyskland, Polen, men også de nordiske lande. Og der er nogle militære aspekter af det, men der er jo også i høj grad en bredere alliancebygning, og der er det jo, at diplomatiet skal gå ind og i nogle tilfælde spille sammen med det militære, og det handler jo ikke kun om
militær operation. Meget af det her handler jo også om for eksempel indkøb af forsvarsmateriel, hele den indsats, der skal gøres i EU for at opbygge europæisk forsvarsindustri. Og der kan man med diplomati jo sørge for, at Danmark kommer ind og bliver placeret, bliver en del af beslutningen. Med diplomati kan man både indhente informationer, og man kan påvirke andre lande, og man kan løse problemer, og man kan skabe alliancer, og alt det er jo noget, som vi får brug for at gøre endnu mere fremover. Inden vi nu skal til at tale om Arktis her lige om lidt, så synes jeg alligevel, det kunne være spændende lige at få dit vurdering af, altså, hvordan skal Danmark agere i relationen til NATO og til EU, og måske de bilaterale arrangementer, du lige talte om her. Og jeg tænker specifikt også på, vi taler så meget om det her med, at nu skal Europa selv, men i hvilken ramme skal Europa gøre? Nu skal det være i EU? Skal vi genopfinde den gamle Vestunion? Hvad er det egentlig for en ramme, det skal gøres i? Jeg synes jo, at man skal benytte de to hovedinstitutioner til det, de er bedst til. Og det vil sige, at selv hvis amerikanerne i den yderste konsekvens skulle trække sig helt fra NATO, eller de skruer væsentligt ned for bidraget til forsvaret i Europa i rammen af NATO, så har vi stadigvæk en meget, meget stærk interesse i at bevare NATO som den centrale organisation, når det gælder om militært forsvar af Vesteuropa og Danmark. Og det er det, fordi man har hele den militære kommandostruktur, man har et helt stort militært apparat, der sørger for, at vores styrker kan virke sammen. Alt muligt, som EU overhovedet ikke har, og som det vil være virkelig dumt at begynde at prøve at bygge op på EU-plan. Men det bliver et meget mere europæisk NATO, det tror jeg bestemt. Men så skal man bruge EU til det, som EU er virkelig god til, og det vil være at skabe den stærke forsvarsindustri, som kan gøre os mere uafhængige af både USA, men også af andre partnere, som kan sikre en teknologisk udvikling, så vi hele tiden er på forkant, og som også kan have en enormt vigtig rolle i hele det her hybride felt. Altså der er det jo oplagt, at vi skal bruge EU, for der har EU kompetencerne, det kan man se med nogle af de store, tunge direktiver, der er på vej nu om informationssikkerhed og om kritisk infrastruktur. Så vi skal bruge, synes jeg, de to organisationer og kaste Danmark ind i at udvikle dem. Og NATO er vi jo fuldt og helt med i. EU-siden, vi har afskaffet et forbehold, men der er ikke blevet lagt så meget konkret dansk energi og penge ind i at udvikle det, som EU kan og skal. Og det er heldigvis på vej nu. Og noget af det, jeg synes også er utrolig spændende, det er, hvis man kunne komme længere i retning af fælles europæiske indkøb af forsvarsmateriel. Så kan vi spare en masse penge. Vi er også født med, at det er så mere interoperable, altså det kan bedre virke sammen. Så det er selvfølgelig også noget, som vi skal til, og der må vi af med nogle gamle reflekser, sådan som, nu taler man om nye fregatter, og så taler man straks om, jamen de skal selvfølgelig bygges i Danmark, og så skal vi lige bygge et skibsværft til dem først, i stedet for at tænke, er der nu nogle andre europæiske lande, der også skal ud og have nye fregatter? Skulle vi ikke se, om vi kunne lave et samarbejde med dem? Og så selvfølgelig spille dansk forsvarsindustri ind der, hvor de har styrkepositioner. Du har ikke rigtig nævnt Norden, kun ganske kort vej. Jeg tænker på, hvordan kunne rollen være for sådan det samlede Norden i den her opbygning? Der er jo skabt helt nye muligheder, fordi Sverige og Finland er kommet ind i NATO. Det fjernede nogle blokeringer, der var for det militære samarbejde, og også i et vist omfang for det teknologiske samarbejde. Og man kan jo se, at der er virkelig turbo på det, heldigvis. Vi kan gøre en hel masse for at udnytte det tætte fællesskab, vi har sprogligt, kulturelt, samfundsstrukturmæssigt med de nordiske lande, og vi deler selvfølgelig også geografi, og derfor så er der alt mulig grund til at bruge de muligheder, der ligger i det nordiske samarbejde, og det synes jeg heldigvis også er på vej. Men også der kan man se, at Danmark har jo i lang tid ikke rigtig givet det nordiske, så de andre er længere fremme. For eksempel i det rent militære samarbejde, der har Sverige, Finland og Norge i lang tid haft et tæt samarbejde, og det skal vi selvfølgelig ind i nu. Vi er på vej godt ind i det, og vi køber også nordisk materiel for eksempel, så jeg synes, der er vældig meget god og positiv dynamik på det område. Så er det jo nok ikke nogen, der har undgået nogens opmærksomhed, at der sker en hel masse i kongeriget Danmarks nordlige region op i det arktiske område, og
at USA's interesse for Grønland markant har ændret sig i forbindelse med præsidentskiftet derovre. Altså, kongeriget Danmark har jo en meget speciel situation som småstat, nemlig ved at være geografisk placeret i to forskellige sikkerhedspolitiske og geostrategiske virkeligheder. Hvordan ser du, at kongeriget Danmark skal håndtere den udfordring, der nu sker i øjeblikket, både med et rigsfællesskab, som måske er under forandring, men helt klart også med et USA, som markant jo har ændret position på det her spørgsmål, og måske også har en trusselslæsning i Arktis, som er måske lidt anderledes end den, som oprindeligt har i hvert fald har været den danske læsning. Ja, der står vi jo over for en udfordring, som man må sige, da vi skrev den gamle rapport, der pegede vi på, at der kunne komme til at ske noget, for eksempel med selvstændighed for Grønland og Færøerne, og det ville påvirke vores rolle internationalt og i Nordatlanten og Arktis. Det er der jo virkelig kommet turbo på nu. Dels fordi der jo været mere opmærksomhed på hele selvstændighedsdagsordenen, især i Grønland, men faktisk også lidt under radaren, så er det der også i Færøerne. De bevæger sig nu. Det er der ikke så mange, der lægger mærke til. Der er ikke så mange, der følger med i Færøerne. Men der er momentum i det her. Omvendt så er det også tydeligt, at man rykker sammen i rigsfællesskabet under det her fuldstændig urimelige pres, som vi er udsat for fra amerikansk side. Og som er så uhåndterligt, fordi det for Trump handler om suveræniteten over Grønland, og ikke om alt det, som vi sagtens kunne tale med dem om, altså en styrket militær kapacitet i Grønland, et bedre situationsbillede, bedre overvågning, bedre mulighed for at gå ind og konfrontere eventuelle fremmede fly eller fartøjer, der bevæger sig ind i Grønland. Alt det der kunne vi jo sagtens samarbejde om, og der går amerikanerne jo ind ad en åben dør. Det var jo noget, vi selv har været på vej til at gøre. Så jeg tror, at det her det bliver meget svært at håndtere, fordi de instrumenter, vi normalt vil bringe i spil, de virker ikke rigtigt, fordi man har jo prøvet det her med at tilbyde også bedre adgang til at udnytte naturressourcer og den slags ting. Det kunne man jo sagtens blive enige om. Men suveræniteten, det vil vi jo ikke give køb på, også fordi det ikke er vores beslutning, det er grønlændernes beslutning, og de vil i hvert fald ikke være amerikanere. Så der står vi over for et problem, som jeg tror kommer til at præge dansk udenrigs- og sikkerhedspolitik under hele Trump-perioden, fordi det vil være et problem, der ikke går væk. Ja, men altså, vi nærmer os afslutningen, og jeg synes, vi skal lige zoome ind på den arbejdsplads, vi er på her, nemlig Forsvarsakademiet til afslutningen. Og så tænker jeg, når nu du er kommet udefra med en lang karriere i Udenrigsministeriet til Forsvaret, og nu også til Forsvarsakademiet, altså, hvilke råd vil du give Forsvarsakademiet i forhold til, hvordan denne her organisation skal tilpasse sig den her nye sikkerhedspolitiske situation? Jeg synes jo, det er et fantastisk sted at være, og jeg glæder mig hver dag over samarbejdet med de mange dygtige kolleger, vi har her, både med den militære baggrund og de civile forskere, hvor vi har nogle virkelig, virkelig stærke kort, som jo også spiller en stor rolle i den danske debat. Men jeg synes, at Forsvarsakademiet har selvfølgelig en fantastisk central rolle, når det gælder om at levere basis for den udbygning af dansk forsvar, som er nødvendig. Vi skal uddanne flere unge officerer, og det vil sige, at der skal udbygges kapacitet til det. Men så lige så vigtigt er det jo, at vi kan klæde også de ældre, mere erfarne officerer, men også beslutningstagerne på det politiske niveau og centraladministrationen bedre på til at håndtere de udfordringer, vi lige har talt om her. Det vil sige, at vi skal altså kunne hjælpe dem med at forstå, hvad er det, der sker på den globale scene, hvor er det Kina er på vej hen. Vi skal være bedre, tror jeg, her på Forsvarsakademiet til at forstå, hvad der sker i Asien. Ikke bare i Kina, men bredere i Asien. Og så skal vi selvfølgelig også kunne hjælpe forsvaret og det danske sikkerhedsapparat til at vende sig lidt, hvis ikke væk fra USA og UK, men til at supplere det tætte samarbejde, vi har med britterne, og forhåbentlig kan blive ved med at have med amerikanerne. Det skal suppleres med et meget, meget tættere samarbejde med franskmænd, med tyskerne, polakkerne og også vores nordiske partnere. Og især når vi skal ind og tale om Tyskland og Frankrig, så er der behov for, at vi bliver meget bedre klædt på til at
forstå, hvad der sker dernede, og komme med tanker om, hvordan Danmark kan udvikle også sit bilaterale samarbejde med de her førende magter. Ja, tak. Men så har vi jo nærmere været så vej til ende, men jeg synes jo, det vil være meget uhøfligt at invitere dig hen i studiet, hvis jeg ikke gætter mulighed for en afsluttende replik, hvis du har lyst til det. Jo, men jeg synes måske nok, at det har jo ligget hele vejen igennem vores samtale her, at vores relation til USA, den er bare blevet meget anderledes. Og det tror jeg er en udfordring for alle os, der har arbejdet med udenrigspolitik, forsvar og sikkerhed, fordi vi har været så vant til, at det var hovedsamarbejdspartneren for os, og det var amerikanerne, vi lænede os opad, og det var dem, vi forholdt os til. Nu står vi i en situation, hvor vi er nødt til i høj grad at forholde os til nogle andre, og vi er nødt til at tænke dansk sikkerhedspolitik, men også dansk forsvar, udvikling af dansk forsvar på en anden måde, end vi havde været vant til. Og den omstilling er vi jo kun lige begyndt at tage hul på, og den bliver svær. Ja, men tusind tak, fordi du kiggede med, og tak, fordi du kom også, Dorte, og hjalp med at tale med Michael Thielmann-Johnsen. Jeg håber, at I kunne bruge det her til noget som grundlag for den samtale, der skal være om, hvordan forsvaret skal udvikle sig. Her har vi i hvert fald prøvet at beskrive de grundlæggende rammevilkår rundt om dansk forsvars- og sikkerhedsudvikling frem mod 2035. Så tusind tak skal I have.